2. december. Pop og Silja tog direkte ned til havnen efter skole for at kigge på det flotte skib. Solen skinnede, og skibet vuggede blødt fra side til side. Pop kiggede sig omkring, og lige pludselig var han kravlet ombord. Hvad laver du? Hviskede Silja. Tænk, hvis der kommer nogen. Slap af, din bangebuks. Her er jo ingen, grinede Pop tilbage og forsvandt længere ud på skibet. Silja tøvede lidt og kravlede sig efter ham. Det føltes sjovt at gå rundt på dækket og mærke skibet vippe. Hvor måtte det være fedt at prøve at sejle på sådan et skib og rejse rundt i hele verden. Hey, se, råbte Pop. Jeg har fundet noget. Pop var kravlet op foran det store ror og havde drejet det frem og tilbage og leget, at han var kaptajn på de 7 verdenshave. Men pludselig var der faldet en læderrulle ned i hovedet på ham. Pop foldede den nysgerrigt ud. Den var bundet sammen med en mærkelig metalpind, der nærmest lignede en øloplukker. Indeni lå der et papir. Silja tog det fra ham. Måske det er et ægte skattekort, sagde hun. De rullede papiret ud. Det var gammelt og mørnet i kanterne, men de kunne ganske tydeligt se, at det rent faktisk var et kort. Eller faktisk kun halvdelen, for det var revet midt over. Midt på kortet var et underligt tegn, og der stod skrevet noget med små mystiske bogstaver, som de ikke kunne læse. Wow, sagde Pop. Jeg vil vædde med, at det fører hen til en kæmpe skat. Pludselig hørte de en høj lyd fra den anden ende af skibet, og de røg begge to forskrækket op i luften. Her er nogen! Løb! råbte Silja, og de spænede begge to hen over dækket, kravlede i en fart ned fra skibet og spænede hjem af så hurtigt de kunne. Det var først, da de var kommet halvvejs, at Silja opdagede, at Pop stadig havde kortet i hånden. Din idiot, sagde hun. Nu er vi nødt til at levere det tilbage igen. Vi gør det da bare i morgen, grinede Pop. Måske vi finder noget andet spændende. Da de kom hjem, stod døren åben til nabohuset. Silja kiggede nysgerrigt. Hvem var det, der var flyttet ind? Om aftenen spiste de risengrød og hyggede, men mor opførte sig mærkeligt. Jeg har en aftale i aften, så I må hygge videre uden mig, sagde hun, så snart de var færdige med at spise. Silja lagde mærke til, at hun havde læbestift på, da hun gik ud af døren, og hun lugtede også af parfume. Det hele virkede meget mystisk.